Velkommen til. Hvad er klokken? Den er ved at være 3:15. Jeg ligger og ser på video om FPV-droner. Jeg har lige lavet to videoer på engelsk, ved at gennemgå mine gamle 1S-batterier, 1-celles-batterier til de der Lightros-droner her. Jeg har simpelthen glemt, hvordan man storage charge dem. Men det jeg simpelthen glemt, det er jo det er et batteri på 1-celle. Så der skal jo ikke noget balance charge i, det gør man kun. Man kan jo kun balance charge celler, når der er mindst to. Så de skal selvfølgelig bare her. I denne her, jeg kan oplade herfra. Og jeg kan også storage charge herfra, det er det, jeg lige vil gøre nu. Det her er et meget lille batteri på 240, et gammelt Hobson-batteri. Men de her batterier er helt tilbage fra 2015, så de er altså ved at være 6 år gamle, de her. De er ved at være over 5 år gamle, så nu skal jeg sætte batteri mere til. Jeg har lige taget de fra jer, det her har jeg i starter charge med 0,2 ampere. Så jeg skal lige, nu skal jeg tage med de lidt større, der jeg har taget fra, så vil jeg lige skrue op på 0,4 ampere. Et celles der. Så sådan starter charge, så er det gældig, de har ligget her i her. Og ligget her 4-5 år. Jeg har starter charge, så heldigvis dem har jeg starter charge, før jeg bliver bare gemt væk. Alle de store her starter charge, de kan ligge her mange år nu. De her er fuldt opladt. Det skal lige tænke på, mange jeg skal have ude og sådan nogle ting. Det her 5200 mAh, det er fuldt opladt. Jeg vil lige flyve en tur med en af mine gamle droner lige med det her. Så skal det her starter charge også. Så skal jeg sådan set kun have det her batteri liggende ude, men hvis der går sådan en uge imellem jeg flyver, så skal det faktisk også bare starter charge til 3,8 volt, så det holder. Ikke det jeg laver lige nu. Jeg balance charge, så man kan faktisk godt se mit bord. Det er bedre kamera skal pege sådan lidt nedad her. Der er ikke meget, man kan ikke se mig, det er også ligegyldigt, det er mere vigtigt at se hvad jeg sidder og laver her. Nej, der er rigtig mange tusindvis og rigtig mange videoer på YouTube om droner, og rigtig der var også mange YouTube-kanaler kun om FPV-droner. Men det der sted, der jeg køber droner, Banggood, de linker video til deres FPV-droner, så har de nogle videoer på engelsk. Og de YouTubere, som er så heldige at få deres review af droner der på deres Banggood, de får jo altså 10.000 vis. Jeg subscriber den wifi der. Så der er altså nogle af dem, de har altså flere hundrede tusind subscriber, nogle af dem. Så der er altså nogle store YouTube kanaler, det der med FPV droner. Men de får jo også deres ting gratis, de får jo så tilsendt gratis droner, som de laver en video på. Det er jo smart nok, men det er også folk, der ved, hvad de snakker om. De har jo prøvet det før. Jeg kan ikke sidde og lave sådan noget, fordi for det første, jeg har ikke nogen erfaring i at flyve med de der FPV-droner. Det er heller ikke meningen, at min YouTube-kanal er jo heller ikke en droneflyvning. Men jeg skal helt sikkert have sådan en FPV-drone. Men det er jo lige dage, jeg kan lige huske. Vi har de der DJI Mini 2 drone, koster lidt under 4.000. De har rækker altså 10 km både i videoen og i senderen, så de rækker altså sygt langt. Så det der man kigger på de der micro FPV long range drones, jeg kigger på YouTube på det. Men der er ikke nogen af dem, de kan ikke engang række 2 km eller 1,5 km eller 1 km. Skal lige huske, de der DJI drone rækker altså 10 gange mere. Hvis de kan række en kilometer, jamen så kan sådan den der DJI Mini 2, der vejer 249 gram, den kan altså række 10 gange mere. Men det er jo ikke en racerdrone på den måde. Men den drone tror jeg i hvert fald, jeg skal have. Jeg skal i hvert fald have den der DJI Mini 2. Det skal være sådan en fotodrone, hvor man racer rundt med.
Jeg tror også, at man kan få sådan nogle på Googles, man kan få sådan nogle briller, som også virker til de der DJI, den minidrone, så man kan kigge igennem brillerne. Så man ikke bare skal kigge på sådan en skærm der, på controller. Det er altså 10 km, det er så altså sygt langt. Hvis du sidder på en strand, jamen, så kan man flyve 10 km den ene vej, og så 10 km den anden vej. Det er altså meget imponerende. Og jeg tror så, den fløj 25 minutter. Den flyver faktisk 30 minutter, står der. Den kan flyve cirka en halv time. Så den kan altså flyve derudaf 10 km. 10 minutter kan flyve. Og så kan man være derude 5 minutter et eller andet sted. 10 minutter væk fra, man kan flyve. Og så kan den flyve hjem igen. Men man skal ikke flyve sådan en drone 7 km væk. Og så er der modvind på vej hjem, så mister man altså sin drone. Men nu koster den altså også, så det koster lidt under 4.000. Så det var ikke en drone til 20.000, jo. Men det er selvfølgelig lidt ærgerligt at miste drone. Man skal lige huske, at det er jo langt væk, hvis en drone falder ned 5 km væk. Men der er nok alt muligt smart på den DJI. Det viser sikkert nok positionen, hvor den styrter hen. Man kan sikkert bare, hvis man har en bil, så kan man lige køre hen, og så kan man lige vente på kortet. Yes, jeg vil lige sidde og lave det her. Jeg er jo lige lang tid oppe på varme. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med de her. Nu skal jeg nyse. Så kan jeg med på videoen også. Yes, nu har jeg haft det lang tid. Det kan godt være covid-19. Det kan det godt. Coronavirus. Det kan også godt bare være forkølelse. Det kan også være begge dele. Men jeg skal lige ordne det her. Men jeg er jo alene her, inden jeg smitter ikke nogen. Jeg tror ikke, jeg har covid-19, men det kunne jeg godt have. Det kunne jeg sagtens. Men jeg vil bare ordne det her. Så vil jeg se videre der med de der FPV-droner. Jeg har lavet rigtig meget video de sidste mange dage. Så jeg er sådan lidt træt. Jeg trænger til bare at lave mere. Så har jeg glemt, hvordan jeg brugte min oplader her til at lade de der 1-cells batterier op. Fordi jeg havde sådan et kabel her. Jeg har simpelthen troet noget med, at jeg skulle putte det sådan et 6S balancecharger med 6. Jeg har simpelthen troet noget med, at jeg skulle have den der ind og så sætte 6 batterier til. Det kan man sikkert også godt. Du kan sikkert godt sætte 6 af de her 1-celles. Og så sætte den her på 6-celle. 6S, og så kan du oplade 6 batterier samtidig. Det har jeg ikke tænkt mig lige prøve at gøre nu. Jeg skal ikke grue muligt mærke, men jeg har simpelthen glemt det her. Man bare gør det her. At man simpelthen bare, det er kun én celle, så man skal ikke balancecharge noget som helst. Så yes, det vil jeg lige sidde og gøre her. Så vil jeg se videre på alle de der dronevideoer. Så kan jeg have, jamen jeg får kigget på mine gamle mit gamle projekt i går her med min LED spotlight. Det vil jeg også gerne videre med. Jeg vil lige prøve testen igen for at sætte den fast under dronen. Den skal sidde under dronen med sådan nogle strips. Og det tager så lige noget tid. Jeg gider ikke det. Jeg gider slet ikke sådan noget i dag. Jeg er træt i dag. Den skal sidde under her. På en eller anden måde der. Og jeg tror, at den her vender bagud, for den bruger jeg til at vikle batterierne om her. Jeg tror, den skal sidde den vej her. Nej, et eller andet. Jeg tror, så bliver jeg nødt til at vende den vej her. Nej, jeg har så nok sat den forkert. Det finder jeg ud af. Nej, jeg tror, at den her skal vende den vej. Alle ledningerne skal vende bagud her. Og ledningerne skal sidde fast på den måde der. Yes, det må jeg lige finde ud af, hvad jeg gør der. Nej, den her bliver så varm. Der skal ikke nogen ledninger, der rammer det her, så smelter ledningen her. Yes. Og jeg tænker mig at lave en anden version her. Med, det er så 120 watt. De er så 10 watt stykket. Jeg skal bare købe nogle flere. De har sådan nogle på 50 watt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg står og roder af det her. Det er fordi, jeg er træt. Jeg skal slet ikke op her. Det er nogle helt andre ting, det her. Det ligger jo herne her. Nå, jeg har en ekstra skin her.
Nej, bare tre af de her, de er 50 watt stykket. De tager for 12 volt til 24 volt, så det er faktisk bare tre af dem på her. Så jeg skal lige købe 3-4 stykker mere. Og jeg har sådan en skinne, der er større her. Det ligger en indkøbskurve, koster 160 kroner. Jeg vil ikke bruge penge på det nu. Jeg har kun under 900 nu. Jeg er ikke sikker at gøre det næste måned. Det koster 160 kroner. Jeg har en bund, der er lidt større end den her. Og så skal jeg købe nogle flere. Men det er bare, jeg skal ikke bruge det til noget som helst. Det er bare noget fjollet, jeg laver der. Så det er ikke lige det, jeg skal bruge mine penge på nu. Jeg mangler faktisk en læderpung og sådan en nøglepung. Det tror jeg hellere, at jeg må få købt. Jeg har fundet nogle læderpunge til 200 kroner stykket. Som jeg har fundet sådan en nøglepung også, hvor man sætter sådan en... man kan sætte sådan en kæde på, det har jeg. Jeg har ikke nogen cowboybukser, der kan passe. Nej, jeg har sådan to kæder, der ligger der faktisk, men de følger med de punge der. Og man kan sætte kæden i stroppen på sin cowboybukser. Så hvis man er byen og fuld og sådan noget, og man ikke taber sin punge. Yes, jeg ved ikke, hvad det her batteri laver her. Det tjekker vi lige til sidst her. Det er måske nok bare lige røget ud her. Lad os bare fortsætte med det her. Nå, jeg trænger lige til et par dage, hvor jeg bare flader ud og ikke laver noget. Men så har jeg jo lavet noget video igen, yes. Yes, nu trykker jeg forkert knap, jeg trykker på stop. Sådan der. Yes, nu glemte at lægge den her ned her. Det vil jeg lige ordne. Kan I have en god dag også.